Jeg hedder Christina Vassar Stiland, og jeg har en kandidatgrad i audiologi fra Syddansk Universitet. Jeg hedder Pernille, og jeg har læst audiologi på Syddansk Universitet, og jeg har en bachelor. Jeg hedder Sabina, og jeg har en kandidat i audiologi. Uddannelsen den rummer rigtig mange spændende fag, såsom anatomi og fysiologi. Derudover så har den også nogle mere tekniske fag, som vækkede den lille nørd ind i mig. Jeg sidder med udredning af børn de fleste gange om ugen, og så sidder jeg også med udvidet screening af børn, der ikke har passeret den neonatale hørescreening ude på fødestederne. Jeg arbejder i en privat høreklinik, hvor jeg blandt andet laver høreprøver og har med udleveringer at gøre. Det, at jeg arbejder med i dag, det er den her mere tekniske side af audiologi, hvor jeg sidder og udvikler fitting software. Jeg har ansvaret for 4 klinikker, som jeg selv sidder i, har været med til at starte 2 af dem fra bunden. Jobsikkerhed betød ingenting for mig, da jeg startede med min uddannelse. Man skal følge sit hjerte og uddanne sig til det, man har lyst til at uddanne sig til. Det var bare naturligt for mig bare at læse, fordi det var det, jeg gerne ville. Så jeg har aldrig tænkt over, om der var et job. Det var så heldigt, der var, men har aldrig tænkt over det. Bare go for it og nyde og suge til sig al den viden, de kan få, og ikke være bange for jobs bagefter. Der skal nok komme noget.